Krossnyt TV præsenteres i samarbejde med Yamaha Store Ringsted. Krossnyt TV har fundet Rasmus Krogh Jørgensen og Stefan Kjær Olsen, og de har et indgående kendskab til hinanden, så for interviewet bliver rigtig dybdegående. Så får Stefan lige lov til her først at interviewe Rasmus Krogh Jørgensen. Hej Rasmus. Vi så, at du var rigtig godt kørende i anden heat, og også rigtig godt kørende i første heat, så... Men du har haft en rigtig god forberedelse herover til, for du har lige haft en fri weekend, hvor du har haft en rigtig, rigtig herlig weekend. Hvad er det, du har lavet der? Jamen, min fri weekend, den gik sammen med blandt andet dig jo. Vi har været ude og træne lidt og hygge os. I dag gik udmærket, og i specielt andet heat, synes jeg gik godt, og jeg er egentlig okay tilfreds. Første heat var jeg ikke så tilfreds, men det er jo sådan en motocross en gang imellem, og jeg glæder mig bare til næste afdeling. Men vi skal også snakke lidt om dine starter der. Du plejer altid at være hurtigere ude end mig over starten, men hvad gik der galt i dag? Jamen det der sker, det er, at jeg kan jo ikke bruge det olie, som de giver til wholesale-præmierne. Og jeg ved jo, du bruger nøjagtigt det mærke, og du bruger jo også smidtbrillerne. Så jeg lå, du skulle bare tage den i dag, fordi jeg kan ikke bruge det sådan noget alligevel. Så. Ej, det var lidt dårlig forklaring, men det går nok. Ja, Stefan, igen en rigtig god weekend. Hvordan ser du sådan weekenden i helhed? Jamen altså, jeg har igen haft en god weekend før, sammen med dig jo. Så jeg var 100% klar herover til at skulle ud og gøre mit bedste derude og få lavet to holeshot foran Rasmus Krogh Jørgensen. Helt perfekt, og så kunne jeg køre mit egen hit derfra, så det var perfekt weekend. Du følte dig ikke presset på noget tidspunkt af en gul, måske i første heat, i første omgang, der pustede lidt i nakken måske? Jeg følte et eller andet, der pustede mig lidt i nakken, men så fik jeg bare at se, at det var en lille bi, der var der, men så fik jeg lige efter den væk. Nå, okay. Jamen, jeg tror, vi er begge to rigtig tilfredse med weekenden. Og tilfreds med vores interview her, det synes jeg gik rigtig godt. Ja, og vi glæder os til og komme hjem og se VM i aften, ja. Hvor blandt andet Nicolaj Larsen skal køre. Ja, held og lykke til Nicolaj Larsen. Held og lykke til Nicolaj Larsen. Vi hørte, han røg af i går, men skulle være okay under omstændighederne. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg godt sige tak til Rosnak Racing for at låne deres telt. Det værd har vist sig på den dårlige side her til sidst, men det er dejligt, at vi kan låne deres telt derovre. Ja, tusind tak for det.